Hej. Opgave 1. Tørresnor, punkt A, punkt B, den går dingene her. 8 meter imellem dem, der er en belastning, der går 10 ned. Vi skal finde vinklen, der går fra punkt C til B, og vinklen, der går fra effektoren, der går fra punkt C til A, beskrevet som C og B. Du behøver ikke være her, jeg kan bare drikke. Okay. Vi ved, at den står stille, fordi det er noget, der sker i virkeligheden, crazy nok. Så vi kan sige, at den ene vektor plus den anden vektor plus belastningen er nødt til at give 0, 0. Vi kender selvfølgelig de to vektorer, men vi kan finde frem til dem, hvis vi tager deres polære form. Så vi har omkonverteret deres polære form her til den første og anden vektor. Vinklen til den første vektor er her, og vinklen til den anden vektor er hele det her område, naturligvis. Og selvfølgelig også længderne. Og belastningen er minus 10, som sagt før, til at give 0, 0. Måden vi vender frem til dem, er jo ved at betragte figuren som en trekant. Og vi kan se her faktisk, at vi tager faktisk et geometrisk princip i hovedet, som er, hvis vi har to parallelle linjer, og en vilkårlig linje, der skal igennem den, vil den her vinkel være kongruent med den her vinkel. Så derfor kan man på en måde sige, at vinkel B er kongruent med den første vinkelvektor ting. Og der kan vi så udleve, at V1 er vinklen til den første vektor er lig vinkel B. Men vi kan også sige, at vinklen til den første vektor er lig med vinklen til den anden vektor. Da den er ligebenet, giver det kun mening, da den er ligebenet, betyder det, at belastningen trykker på dem lige meget, som betyder, at de to vektorer er nødt til at have den samme længde. Så er det faktisk ikke vinkel her, det er længde. Men du kommer til at se på, at det er fucking ligegyldigt om lidt. Så vi plopper for at finde vinklen B. Jeg fik bare lavet småt her, det er faktisk stort. For at finde vinkel B, gør vi brug af cosinusrelationerne omskrevet, så vi har isoleret en vinkel, hvor vi har så sirene her, den bør jeg ikke forklare, den forstår du sgu godt. Sirene AB, det er 6, siden C, det er 8. Du propper det hele ind, og så får du en vinkel til B. Du propper den ind her, du får vinklen 1. Propper den ind her. Du gør det samme med vinkel A. Så får du den her strækning, eller den her vinkel. Så tager du 180 minus den her vinkel, og får du S2. Den sætter du bare herind. Og det du er efterladt med er to ligninger med to bekendte. Der er både en ligning for X og Y. Jeg tænker heller ikke, at jeg skal sige det her for en nybegynder. Jeg tror bare, jeg siger det til dig, så du forstår det. Jeg vil ikke gå i så meget detalje. Bare plop det der ind i Maple, og så skal det løses. I opgave 1b. Jeps, jeg har ikke skrevet det op. Jeg har ikke forventet at komme så langt. Vi har stavers A. Vi har for B. Og så har vi en belastning, der går ned her til D, mener jeg. Og så har vi vores blå linje her. Den her stadig 8. Den her er 4. Belastningen er eller andet whatever. Det er fucking ligegyldigt. Fordi vi ved, der kun er én kraft, der trækker mod belastningen. Det er opad. Så derfor må belastningen jeg har kun 10 sekunder tilbage, så whatever. Men du ved, hvad jeg mener. S1 er det omvendte af belastning. Så belastningen er minus 8 nedad, så den anden vektor plus 8 opad. Og de er begge to 0x.